Vi er i dette indslag besøgt måske Danmarks flotteste CrossFit-center. Det ligger i Risgård på Bryggervej 14. Vi fulgte et hold og talte med Tobias Engberg om denne nye måde at tænke træning på. CrossFit har fokus på blandt andet styrke, kondition, mobilitet og udholdenhed. Her bruges alt lige fra reb, vægtstænger, dæk, medicinbolde, chippetår, sandsække, slæder og meget andet. CrossFit er, hvis man skal beskrive det med de amerikanske termer, så er det jo egentlig funktionel bevægelse udført ved høj intensitet. Så det er en blanding af alt det bedste og hårdeste fra alle mulige sportsgrene, som vægtløftning og styrkeløft, gymnastiske øvelser og sprint og løb og alle mulige andre sjove ting og sager. Så det er egentlig en blanding, kan man sige, for at skabe den perfekte atlet. Hvem bruger CrossFit? Det gør alle. Vi har alt lige fra 20-årige piger til 50-årige mænd. Så der er meget stor spredning på, hvad det er for nogen, der kommer her. Når du nu selv har bokset før, hvordan vil du sammenligne boksning for eksempel og CrossFit? Jamen, intensitetsmæssigt, så ligger det nok på sådan cirka samme niveau. Der er desværre også lige så mange misforståelser om, hvad det handler om, hvor man til boksning tror, det handler om at slå på hinanden, men hvor det måske meget mere handler om træningen og fællesskabet i det, om det at give sig fuldt ud. Det er egentlig meget det handler om inden for CrossFit. Jamen altså, det startede vel egentlig i København. De er jo som regel lidt foran os jyder. Men det startede derovre, og så er det egentlig bredt sig sådan stille og roligt hen over landet. Og er i alle de store byer nu, og også i en række mindre byer. Så det er egentlig, hvis man siger, det er også kommet meget af internettet. Fordi folk er også begyndt at træne selv, måske derhjemme eller i et træningscenter. Og så er det sådan, hvis man siger, nogen har set forretningsideen i det også, og andre har set det som en passion. Det er blandt andet også sådan noget, som vi har. Nu kan jeg jo se nogle relativt unge piger, der er i baggrunden bag ved dig. Ja. Det er normalt, når jeg ser vægtløftere, ja, så er der altså sådan nogle store mænd, men nu er det nogle, ja, relativt unge piger, der gør det. Ja. Ja, det er jo en af de fordomme, vi skal gøre lidt op med, kan man sige. Der er rigtig mange piger, der får rigtig meget godt ud af at styrketræne, og også af vægtløftning på den sags. Og man behøver ikke at veje 150 kilo og være meget tyk for at være vægtløfter. Det er der nogle af de rigtig tunge drenge, der er, men man kan faktisk også blive rigtig, rigtig flot af det. Så nu kan vi se, at i dag der er det et hold med relativt unge mennesker. Ja. Jamen altså, det er egentlig lidt, som sagde, det er lidt blandet. Vi er så heldige, at vi har fået en masse erfarne instruktører. Og det har så også betydet, at der er flyttet nogle medlemmer med dem. Så har vi selv været i nogle andre fitnesscenter også, hvor vi har været ansat og undervist i noget lignende. Og der er også nogen, der er flyttet med derfra. Så lige som det er nu, så er det en meget blandet flok. Der er kommet en del nye fra området herude, som ikke har gået til CrossFit før. Og så er der selvfølgelig kommet nogen, som har gået til det længe. Men det fede ved CrossFit er, at dem, der har gået til det længe, er med til at lære de nye og træne CrossFit og træne de øvelser rigtigt. Så man får ikke lov at passe sig selv hen i de øjne. Man bliver altså rettet på at få lært det ordentligt fra starten af, så man ikke får skader, og man får hurtige resultater af det også. Jeg kan forstå, at der er nogle af jeres trænere, der skal til noget europamesterskab i CrossFit. Ja, de er meget tæt på at kvalificere sig i hvert fald. Det skal gå meget galt, før vi ikke kvalificerer os. Så det er rigtig spændende. Vi har jo nogle erfarne instruktører, som jeg sagde før, og de gør meget for at tilegne sig ny viden. Blandt andet har vi lige nogen på vægtløfter og kursus nu her i Dansk Vægtløftningsforbund. Men det, de så er gode til med den viden, de tilegner sig, det er at lære den fra sig. Fordi at de vil rigtig gerne det her, de vil rigtig gerne, at folk får resultater. Det er ikke kun af dem selv, der får resultater. Så de bruger den her viden og giver den ud gratis. Det er ikke noget, der koster ekstra. Så det bruger vi egentlig bare til at gøre andre folk bedre.
Så vi har åbent fra kl. 15.30 om eftermiddagen, og så frem til kl. 21 på hverdagen. Og hvis man har tænkt sig at prøve det, så kan man endelig bare sende os en mail på info@spartanmentality.dk, og så finder vi ud af at booke en tid til den. Og det er helt ganske gratis. Godt, vi er klar!